Jeg er jo selv opvokset i en tradition, som har haft meget hjerne, altså som har haft meget, at troen var sådan cirka herfra og så hertil. Ikke? Men hvor jeg tænker, at for mig har det været meget, hvad skal jeg kalde det, fornyende og befriende faktisk, at møde en anden tradition også, for eksempel igennem retrætebevægelsen, den kristne retrætebevægelse, som giver mere plads til eftertanken, efter tænksomheden og stillheden, og mærken efter. Vi er sultne og længes efter mad, fordi mad findes, fordi det skal til vores krop. Vi længes efter sex, fordi det findes, fordi det er der virkelig. Og der er alt denne gudslængsel i hele verden, i alle slags religioner, blandt alle mennesker, fordi Gud findes. Det er ikke menneskelige fantasi for os, men det er simpelthen, fordi Gud findes, at der er så meget længsel efter ham. Der er ikke nogen mennesker, der bare sådan ude i byen eller hvor som helst i verden, har bare sådan en helt umiddelbar tilgang til Gud og bare kan se ham og mærke ham. Vi lever faktisk bag et nedrullet gardin, og det vil sige, at der er i denne mærkning af Gud, denne erfaring af Gud og Guds relation, er også noget skjult, noget tilsløret. Det er på en måde lidt ligesom, hvis jeg skulle beskrive forholdet til min kone, og det inderste, og det nærmeste, og når vi er mest nær hinanden. Det kunne jeg godt sætte ord på, ikke også? Jeg kunne måske beskrive det nærmest fysisk, hvis det handler om at gå i seng med hende. Det kunne jeg godt beskrive. Alligevel så ville jeg ikke kunne beskrive det, der sker imellem os, relationen. På samme måde kan jeg heller ikke med Guds relation. Der er perioder, hvor det er brændende varmt, ikke? Men det er jo ikke kun der, jeg er gift, eller ikke kun der, jeg har en relation til min kone. Det er der, jeg er lige så gift, når det er iskoldt faktisk, eller når det er bare lunken, eller almindeligt, eller hverdagsagtigt. Gud møder os igennem det menneskelige. Det er meget vigtigt. Det er sådan set også det, Jesus er et udtryk for. Altså Gud, der blev menneske. Gud møder os i det menneskelige. Der er ikke noget, det er ikke sådan, at det sådan er helt uden på det menneskelige. Den måde, jeg mærker Gud på, er forskellig fra den måde, min kone mærker Gud på, og den måde, du kan mærke Gud på, fordi vi er forskellige mennesker, vi har forskellige psykologi, forskellige livshistorier og erfaringer. Jeg får tit spørgsmålet fra ikke-troende, at når folk så løber ind i det med lidelse, ulykker og sygdom og sådan noget, så mister de jo troen. Det er ikke sandt. Det er simpelthen ikke sandt. Det er faktisk ikke engang statistisk sandt. Det er snarere sådan, at igennem denne lidelse, denne mørke vej, man går med Gud, som man ikke kan få øje på i mørket, der sker der altså en forstærkning af Guds forhold på den lange bane. Det er snarere det, der sker. Problemet for mange, der ikke mærker Gud, er sjovt nok, at de ikke er, altså igen det her sjove spænd, der er mellem det reflekterende og det relaterende. At man ligesom har kortet af, man har fuldstændig parkeret det reflekterende. Altså man læser ikke kristne bøger overhovedet. Man fodrer ikke sig selv med... Derimod så fodrer man sin hjerne og sådan med alt muligt andet, og faktisk også sin sjæl med alt muligt andet. Man ser HBO-serier på stribe, man ser Netflix hele tiden, ikke? Og så fylder sig med alt muligt, som ikke er specielt opbyggeligt. Det er bare god underholdning, altså det gør jeg selv meget. Ikke? Og man læser bøger og sådan noget, men ingenting af det har det. Jeg kan godt finde på at spørge, hvornår har du sidst læst en kristen roman? For mig gør det faktisk meget ved relationsdelen af gudsforholdet, når mit refleksionsdelen bliver godt fodret. Hver gang nogen opsøger mig, og det har jeg oplevet tit, om præcis den her problemstilling, så siger jeg, noget af det første, jeg siger til dem, det er, hvor er det godt, du er kommet? Hvor er det godt, du tager hånd om dit åndelige liv? Hvor er det godt, du vil snakke med nogen om det her? Fordi mange gør det ikke. Så jeg vil sige, et virkelig godt råd omkring alt det her, det er, få en god sjælesørger. Få en god åndelig vejleder. Og have en for resten af dit liv.